Hej, mit navn er Senja. Hej, jeg hedder Simon. Hej, jeg hedder Julie. Og vi står her på Zanzibar Højskole, februarholdet 2017. Og det er det, vi i dag skal, det er, at vi skal finde en vinder til opholdet august 2017. Og Julie, hvordan er det lige, det kommer til at forløbe? Ved du hvad, Simon? Jeg er så glad for, at du spørger. Fordi vi har 4 finalister, og måden vi finder ud af, hvem der har vundet et ophold på, er, at vores nuværende elever lige laver et lille stafetløb, hvor de så kæmper med de her 4 finalister. Er I klar? Og det er selvfølgelig vigtigt lige at tilføje, at de selvfølgelig ikke ved, hvem det er, de dyster for, de her 4 hold. Men lad os finde ud af, hvem de 4 finalister er. Julie? Første stol. Vend den om. Perfekt. Og sidste finalist. Yes. Og nu ligger vi lige de her finalister tilfældigt på stolene. Alle finalisterne lagt på plads. Lad os få skudt stafetten en gang. Er I klar? Ja. Det var vores trækker. I taler bare ned. 3, 2, 1, så! Dårlig stil, dårlig stil. Er vi altid men, stort tillykke til Alexander. Og vi skal lige ringe til ham. Er der nogen? Han har ja, kan du høre? Vi skal bruge telefonen. Skal vi sige... Vi ringer til hvem? Vi ringer til Alexander. Hej! Hej!